I dag, venner, skal vi se de vildeste fails inde i Fortnite. Og mange af de her ting er sindssygt uheldige. Altså, jeg har slet ikke ord for de her ting, som vi skal se på i den her video. Hvis I gerne vil se flere Fortnite fails i fremtiden, så smid allerede nu en kæmpe stort fedt like på videoen. Derudover vil jeg altså lige sige, at der lige nu er op til 70% rabat på mit merchandise. Og det er der, fordi at jeg lige har fødselsdag. Rabatten, det slutter altså i morgen, altså tirsdag. Så hvis man gerne vil have noget merchandise til en rigtig, rigtig god pris, så skal man virkelig skynde sig det på linket lige nede i beskrivelsen. Ja, skynd dig ind og tjek det ud, mand. Det er lige før, det er for sent. Og det er ikke engang løgn. Det er faktisk lige før, det er for sent. Man skal virkelig være hurtig. Jeg håber, I har lyst til at tjekke linket ned i beskrivelsen. Og lad os så komme i gang med den her video. Okay, venner, vi skal altså prøve noget nyt i dag. Vi skal altså reagere på de dummeste fails inde i Fortnite. Jeg har altså fundet en video, som vi skal prøve at tage et kig på. Og hvis det her er noget, I gerne vil se mere af her på kanalen, altså, det er jo sådan set ikke mine fails. Det er videoer, som vi ligesom reagerer på. Hvis I gerne vil se mere af det, så smid allerede nu et kæmpe stort fedt like på den her video. Fordi jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve at se en masse Fortnite fails. Fordi at Fortnite, det er et spil, man kan lave rigtig mange fails i. Så nu skal vi simpelthen prøve at se en masse Fortnite fails. Jeg håber, I er klar til det. Okay, lad os prøve at se. Der er en tank. Der er simpelthen en tank, og hvad sker der med den tank? Svømmer ud af tanken, og hvad sker der så? Åh, der er en spiller der! Nej! Okay, så, ja, det starter godt ud. Der er en, der får en tank i hovedet. Det var faktisk meget sejt, den der. Det er nemlig heldigt for ham der. Okay, han bliver skudt den forkerte vej. Lander han lige oven i en? Wow, okay, han lander bare lige oven i. Jeg ved ikke, om lyden er for høj. Men han fik ham simpelthen. Rimelig cool, rimelig cool. Han skyder den der vej. Rammer han ham? Ej, så bliver han skudt af! Okay, og han blev eliminated. Rimelig cool, rimelig cool. Okay, lad os prøve at se her, Han lander simpelthen der. Leave me alone. Åh, nej. Åh. Oh. Ej, det er sådan nogle dæk. Og så bliver... han har en jetpack. Men døde han? Jeg ved ikke, om han døde. I don't know. Nå. No. Ej. Okay, wow. Det er en fail. Det var bare en kæmpe bug, det der. Kæmpe bug. Okay, hvad sker der her? Shockwave den der vej. Og lander han oven i en? Ej, han shockwave også ham der. Oj. Døde. Nej. Hvad? Hvorfor mister han fall damage? What? Det vidste jeg ikke, at man kunne med shockwaves. Der var en, der fløj ud der. Oh, what? Han nåede ikke engang røg i jorden, før han bare blev skudt. Okay. Ud af det her game, ja. Ej, hvad laver de? Okay, de emoter oven på en kanon. Oj. Huh? Så hvis man... What? Åh, det var bare en anden, der skød ham. Okay, så han stod bare emotet foran. Vent lige lidt. Og så skød han væk igen. Nej, han... What? Han fik et kill ved at skyde ind i ham. Okay, det er sindssygt. Det er sindssygt. Hold nu op, der er mange clips i det her, den her video her. Det er rimelig crazy. Okay, han blev kørt ned af den der. Det har jeg altså også prøvet. Åh, oh, han spiller med nogle venner. Okay. Vent. Okay, så han hjælper ham op nu. Og sker der så noget nu? Der sker ikke noget. Og der er en tank derovre. Hvad? Ej, han lader bare sin ven være. Og så tager han bare tank. Ej, åh, oh, nej, kører han ind i dem. Jeg ved ikke hvad... Han kører ind i dem. Wow. Okay, ja. Det er typisk sådan, der... Ja, det er, når man spiller med vennerne. Det er meget normalt. Okay, lad os prøve at se. Vent, hoppede han bare ud? Ej. Han hoppede bare ud. Men, nej, så hopper han der. Nej. Ej, det er dumt. Så hopper han simpelthen bare lige ud. Ja, okay. Jamen, wow. Ej, der er en fugl. Død fuglen lige. I killed a bird. Han slog en fugl ihjel med en båd. Okay. Ej, har vi ikke set det klip, eller er det bare samme sted? Han slog en ihjel der, eller hvad? What? Okay. Han kan ikke ramme sin ven, fordi han dukkede sig med en emote. Oh, de kørte ud over kanten. Med en bus. Wow. Den hvad? Okay, den flyver bare rundt. Det var bare sådan en tornado. Oh nej. Ej, det kender vi alle sammen. Kør ind i din ven, og så flyver de bare til månen. Altså, åh, oh, han rammer den ikke. Nej, det er dumt. Men det har vi nok alle sammen prøvet. Okay, hvad sker lige der? Den ene forsvandt. De forsvinder begge to. Okay. Åh, oh, nej. Men han kastede et dæk. Sker der noget med det dæk? Nok er han er ud med et dæk. Okay, det er en på den. Han flyver simpelthen bare ud af mappet. Okay. Jamen, det kan man da også. Okay, de kravler op der, så... Åh, nej. Ej. Wow. Okay. Godt shotgun-skud. Og han rifter. Sker der noget? Hvad? Okay, han blev bare nakket op i luften. Nej. Okay, hold da op. Der er mange bugs i den her video her. Det er sindssygt. Men altså, Fortnite er også et bug-spil nogle gange. Okay, han rammer ikke. Jo, der ramte han. Så flyver han bare ud over. Damn. Han fik et win på den måde. Det er rimelig cool. Oj. Okay, der bliver lagt miner. Hvad skal han bruge de miner til? Han løber ud igen. Og så sidder han bare og venter.
Det er faktisk genialt jo. Tænk mig bare sidde og vente på, at der er nogen, der skal ned i volden. Men hvad hvis der ikke er nogen, der skal ned? Der er nogen, der skal ned i volden. Der er. Og 3, 2, 1. Jeg har nok sprunget nu, tror jeg. Yes, sådan der. Fik han winnet? Eller fik... Han døde af det! Okay, jeg troede faktisk, de der C4, de skadede med ham. Det gjorde de så åbenbart ikke. Og så var det godt, at han havde rimelig mange af dem. Oh. han har bare samlet en person op, og så... Nej! Oh my god! Flyver han bare... Okay, wow. Det vidste jeg ikke lige, man kunne gøre med modstander. Oj. Okay, hvad er det her? Han står og vinker. Okay, og så... Lyssværd, kan man det? Nej, der er no way. Det vidste jeg ikke, man kunne. What? Okay, det skal vi altså teste på et tidspunkt. Det er en Fortnite-myte right there. Det må vi lige teste i en Fortnite-myte-video. Oj. Okay, nej, det, han ligger oppe på taget. Det vidste jeg ikke engang, man kunne. Kan man det? Det må man jo kunne. What, man? Okay, så man bare køre sine venner væk på den måde der. Det er faktisk genialt. Okay, vent. Jeg har en idé. Hvis det er, man er ude i stormen, og man spiller med sin teammate, så kan man da bare lige få dem op på bilen, og bum, så kan man bare køre væk med dem, selvom det er ude i stormen. Altså, 200 IQ det der, hvis man gerne vil have sin ven med, selvom det er langt ude i stormen, at de er blevet nokket, og man ikke kan nå at redde dem op. Så det tip, det kan I godt bruge i jeres egen games, hvis I spiller. Det er i hvert fald mega cool. Det er det. Okay, han er i gang med at save. Oh, jeg ved ikke, hvad det var. Hvad var det? Var det en meteor? Nej, hvad var det? Det er sådan en guided missile, eller hvad det hedder. Sådan en, ja, det må det være. De der missiler der. Det tror jeg. Oj. Okay. Og... Oh! What for genialt! Åh, så brugte jeg lige grappling hook for at få fat i ham op for bakken. Det var rimelig cool. Det var 200 IQ. Oj. Okay, han rammer ikke så godt igen. Altså, han sad stille. Hvorfor... Altså, prøv lige at se hans aim. Det var sådan... Prøv lige at se. Fra side til side til side. Altså, han var selv skydelig og døde der. Det var han. Han skulle holde sin mus fuldstændig stille. Han sad stille modstanderen. Men ja, jeg kan ikke blame ham. Jeg er også nogle gange selv lidt dårlig til ham, ikke? Så sådan er det. Okay, det var ret godt det der. Reconnect controller. Watch, den blev bare disconnected med det samme. Oh. Vent, hvad? Der er en, der ligger der, og han bliver skudt efter. What? Hvorfor ville han samle ham op? Var det en teammate? Nej, det var det ikke engang. Hold nu op, der sker meget. Bliver han skudt? Okay, han undviger, men... Nej, det gik ikke. Ej, ligger der en anden derinde? Der er et helt team der! Der er et helt team derinde, oh my god! Okay, oh man. Okay, epic wins nu. Okay, så det er gode ting, der sker nu. Det er gode ting. Før var det fails, nu er det wins. Ej, hvis han rammer en. What? Okay, det er crazy. Okay, der er en, der sidder... Hvad? Ej, det er trickshot. No way! No way, han lige gjorde det der. Ej, det er jo sindssygt clips, det her. Okay, han får ham der. Hvis han bare får ham, så er det jo ikke et sindssygt clip. Men hvis der sker noget mere... Altså, er det ikke bare normale kills indtil videre? Eller bare mig? Han nakker et helt team. Ja. Altså, det er stadigvæk... Det er en epic win, ikke? Men han nakker et helt team. Jeg tror, der er rigtig mange, der bare har nakket et helt team. Det er kun et clip, men jeg tror, det er sket mange gange. Det er ikke sådan virkelig heldigt. Det er bare sådan, det var godt spillet. Okay, det der er også bare nok et helt team, eller hvad? Men det er stadigvæk, altså, i forhold til det no build, så er det ret imponerende stadigvæk. Det er no build jo, så man kan ikke engang sådan, man kan ikke engang gøre noget. Det var et helt team, der også røg der. Nice. De faldt begge to ned. Han fik ham alligevel. Sindssygt. Ud af zonen, og så får han et trickshot. Boom. Okay, det er sindssygt. Det er sindssygt. Det er godt lavet. Hvad laver de? De smadrer han. Vent, hvad? Nå. Det er sindssygt, han får ham. Det er sindssygt. Også fordi, jeg elsker sådan nogle trickshots. Nu pauser jeg lige. Jeg elsker sådan nogle trickshots, hvor at, altså hvis, jeg ved ikke engang, hvordan man forklarer det. Men det der, hvor at man falder ned fra et sted. Og hvis man ikke rammer sit trickshot, så er man sådan død-agtig. Så det er sådan alt eller ingenting. Sådan nogle trickshots, hvor man har, altså hvor man har følelsen af, at der er no way back. Sådan nogle trickshots, dem synes jeg er det bedste. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvad for nogle trickshots I bedst kan lide. Okay, han får den igen. Altså hvis han havde faldet ned der, så var han 100% død, tror jeg. Okay. Fuld grind på den edit der, og så, men igen, det her trickshot, det er sejt. Men han lander i vand. Jeg ved ikke, om I kan se det. Der var åen dernede. Så, og jeg ved ikke engang... Tager man forhold til, at man siger de der dæk der? Det tror jeg ikke, man gør. Altså, det er sådan en, han kunne have gentaget den mange gange. Så, I don't know. Det var sådan nogle trickshots, de er cool nok. Men hvis der er no way back, så er det lidt sejere. Wow! Okay, det var ret ret godt skud. Trickshot ud i zonen og sådan noget der. Når man, altså, når det er ude i zonen, så er det svært at komme tilbage fra den. Ind igennem ruden. Okay. Og hvad er det der? Wow. Hold da op. Han var højt op. Han var mega højt op der. Oj. What? Det vidste jeg ikke, man kunne det der. Og han rammer den. Han rammer den simpelthen. Nå ja, det kan jeg godt huske. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men jeg kunne sidde oven på de der raketter der. Og så sprang den. Og han rammer den. Det var et headshot under kæbet. Det var crazy.
Okay, noget grappling hook, og han rammer den. Der er godt nok mange syge trickshots i det her, hvis han lander ovenpå den. Det kunne have været vildt, hvis det havde været et no-scope, men det var ret crazy alligevel. Okay, ovenpå en guided miss, han hopper af ud i zonen. Vanvittigt. Altså de der trickshots der, man kan ikke sige så meget til dem. De er vanvittige. Nogle er selvfølgelig vildere end andre, men det er vanvittigt, når man bare flyver sådan der. Så. Der var også webcam på der. Ret cool. Oh, hvad sker der nu? Oh, what is going on? Han rammer den. De der guided missile, de der raketter, hvor man står på dem, det er mega crazy. Ja, okay, han lander ovenpå den, og... Ud i zonen. Bum. Ja. Nice, man. Nice. Okay. Er det bare et helt team? Han nakker et helt team, tror jeg. Det må næsten være det. Der var nok også mange trickshots i træk, det vil jeg lige sige. Der kunne de godt lige... Altså ham, der redigerede det her, han kan godt lige have spredt dem lidt mere ud. Men det er fair nok. Trickshot igen. Og igennem hækken. Det var nede i busken. Okay, hvad sker der nu? Han er højt op. Og han rammer den. Han ramte den. Simpelthen. Okay, han lander der. Det er... det er det gamle map, er det ikke? Jo, det er. Han rammer den alligevel. Nice. Er det et helt team, han lige nakker her? Uden at bygge, ser det ud til. Der er jetpacks, det er en af de nyere versioner. Det var 2. Får han flere? Han får dem alle sammen gange, ikke? Der var 3, og det var 4. Nice. Okay. Op og ud af zonen, og no-scope og det hele. Okay, jeg har aldrig nogensinde set det der trick, hvor man kan stå på bilen. Det har jeg faktisk aldrig set. Men godt skud. Okay. Vent, han sidder lige ved... Wow! Han dabbede lige, og så undviger han bare skuddet. Okay, det var crazy det der. Og så ramte han lige trickshot der. Oh. What? Hvad foregår der lige her? Ej, nej. Okay, det var det vildeste, vi har set det der, tror jeg. Altså, det hele opsætning og så videre, det kræver virkelig 200 IQ. Så allerførst, han skyder med en dual barrel. Så rammer han en launchpad. Og flyver den her vej. Launchpad igen. Rammer op i taget. Rammer launchpad igen. Flyver tilbage fremad. Nej, det er dæk. Okay, han rammer dæk. Det er ikke launchpads. Nogle af dem var launchpads, tror jeg. Men det der, det var dæk. Så flyver han ud. Double barrel. Og så skal han ramme trickshotet. Ud af zonen. Okay, det er vanvittigt det der. Altså, skud ud til ham der. Det var vildt nok. Det var vildt. Okay, hvad skød han der? Var det en... Han skød en rocket launcher? Hvad skal den til for? Vent. Okay, så det var bare for at være lidt sej, at han lige skudde en rocket launcher. Okay. Ja, okay. Jamen, cool. Men jeg ved ikke lige, hvad rocket launcheren skulle. Jamen, altså. De er vilde, dem der, hvor man står om på det der. Det er det virkelig. Venner, det var simpelthen videoen, vi reagerede til. Der skal nok være en link til selve videoen nede i beskrivelsen. Men ja, hvis I gerne vil have, at vi reagerer på flere fails i Fortnite eller wins, så smid gerne et kæmpe like på videoen. Og hvis I er nye her på kanalen, skynd jer ned og subscribe. Det vil være sindssygt fedt at have jer med. Tusind tak, fordi I ser med. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video eller på næste livestream. Hej!